han har hjulpet oss til å bevise at det er et liv efter døden. Når Adam kommer inn i rommet, så er det liksom om, i forhold til andre dirigenter, så føler jeg bare en glede. Jeg føler en glede ved å spille. Jeg føler ikke at man på noget tidspunkt, hvis der er nogle svære passager, at man er udsat, fordi han er meget tålmodig, hvis nu at der er noget, der skal indøves og noget, så jeg synes simpelthen, der er en indre ro. Han er så intuitiv. Han er alltid klar til at bryte alt det, som brytes kan. Det alle er maksimalt innstillt på, at alt kan ske, hvor man ikke vet egentlig, hvor man havner hen. Man bare vet, at det blir dramatisk. Så kan han være meget, meget sådan, du ved, spontant og alt muligt, og jeg føler altid, at det er en slags tryghed for mig, for man kan altid stole på ham, og hans idéer synes jeg særdeles godt om. Ja, men det er på et metafysisk plan. Vi har en helt speciel spillestil, som ingen andre har, tror jeg, i hele verden. Vi spiller nogle gange, og ofte egentlig, så grimt, og når alle gør det på samme tid, så bliver det en fantastisk effekt. Det er mot alt det vi lærer som stryger. Vi lærer å spille pent. Og det gør vi ikke nødvendigvis med Adam. Han har hjulpet oss til å bevise at det er et liv efter døden. Gensidig respekt, gensidig love, keep it coming. Altså, det er simpelthen så dejligt, at han er sådan et asset for orkestret. Og jeg kan bare mærke, at alle er bare så glade, når han står på podiet. Tak for det. Er du veldig glad, eller kun litt glad? Meget glad. Veldig glad.